Og nu skal vi på vores rundtur på Lolland Falster, og vi starter i Nykøbing. Vi står på Nykøbing Torv, og jeg står med eventchef for Nykøbing Håndboldklub, Søren Jacobsen. Og årsagen er jo, at I holder en guldfest heroppe på torvet. Kan du fortælle lidt mere om det? Ja, altså nu er det jo andet år i træk, at vi har fået lov til at arrangere en lille festuge for Nykøbing. Og det er vi jo utrolig glade for, at vi har 4 dage med god musik her på torvet. Og det er jo, man kan sige, I har overtaget Nykøbing Falster Festuge, som jeg kørte indtil for 2 år siden, og der var der ikke økonomi til det mere. Cityforeningen gik ud af det, og kommunen kunne ikke spæde så meget til, som der skulle til. I har jo fået lidt tilskud fra Guldborgsund Kommune, men har jo så selv måtte hente resten af pengene. Hvor stort budget har I ude at arbejde? Altså, budgettet er ca. 600.000, og vi har modtaget 250.000 fra kommunen, som er utroligt flot beløb for, og det er vi meget taknemmelige for. Så det er vigtigt for os, at vejret holder for os, at vi kan få den her omsætning igennem de her 4 dage. Ølomsætning og baromsætning, det er meget vigtigt for os. Hvordan har I så fået skaffet resten af de penge? 350.000 kan det vel blive til omkring? Altså, noget forventer vi jo at få ind i indtægt, ikke også? Men ellers kan man sige, at vi har fået en 100% opbakning fra de restauratører, som ligger oppe på torvet. Alle er med til at bakke om det. Rent økonomisk, og det er vi utrolig glade for, og det gør jo også, at det her med det her hegn, som man har set før, det bliver der ikke noget af i år. Så det bliver rigtig hyggeligt. Nå, så det vil sige, at de har givet et tilskud hver især, og sammen med sponsorater og jeres penge, så kan det dække det hele ind. Ja. Og så siger du, at der bliver ikke noget hegn. Det var jo et eller andet med, at man ikke må tage drikkevarer med udefra, eller hvordan. Hvordan håndterer I så det? Altså, der bliver selvfølgelig noget, måske lige omkring, men der bliver ikke rundt om restaurationerne, kommer der ikke noget hegn rundt om. Der bliver selvfølgelig dækket af, så man ikke kan poser med øldåser og sådan noget af. Det får vi selvfølgelig gjort. I opfordrer selvfølgelig til, at man køber sit øl og sodavand ved restauranterne og de ølboder, der bliver stillet op. Men man kan så frit sidde, hvor man vil, og drikke de ting, man nu har købt på torvet. Det er det, du siger med, at der ikke kommer hegn. Det gør der ikke. Der kommer ikke hegn rundt om, nede omkring restaurationerne. Og selve musikprogrammet, det er jo altså 4 dage fra onsdag til lørdag. Her lige sidst i juli. Og kan du komme lidt mere ind på, hvad det er, der skal spille? Ja, altså vi har gået efter det folkelige og fornøjelige. Med de orkester, de var ude. Der er ikke noget, hvad skal man sige, niche-orkester eller noget. Det er sådan glad musik på en sommeraften. Det tror vi på, at det er det, folk helst ved. Og hvis du er tilfredsstillet alle, det kan man ikke. Så vi har gået efter det bredt folkelige. Og hvis vi prøver at gennemgå dagene, altså fra onsdagen, førhen var det jo allerede fra mandagen festugen startede, og der var der jo så arrangementer forskellige steder rundt om i byen. Man prøvede at inddrage hele byen, så her der bliver det altså på torvet, at den her guldfest finder sted. Men onsdag aften, hvad byder I på det her den første aften? Onsdag aften, der har vi fået det gode gamle kendte orkester, ikke noget som det hedder. De har lavet en reunion, de har været i gang i 24 år, næste år er de 25 års jubilæum. Men nu samler de sig, ikke for første gang i lang tid, samler de sig for at spille her 1,5 time her på onsdag. Og så efterfølgende, der har vi jo de glade sømænd, ja det hedder de ikke mere, de hedder sømændene nu, som slutter af kl. 21.30, starter de. Og hvad så med torsdagens program? Torsdagen, der starter vi med nogen, der hedder Shubi og Not Shubi. Og det er jo gamle bandmedlemmer fra Shubidua. Undtagen desværre Michael Bundesen, som ikke kommer desværre, men ellers er det mange af de gamle, der kommer og spiller nogle af Shubiduas gamle sange, og det er der ingen tvivl om, det bliver super godt. Og så efterfølgende, der jeg vil nok kalde det hovednavnet på vores lille festival, det er Queen Machine, som er utroligt populær. Den forventer vi rigtig meget af. De slutter af her på torsdag. Og det er jo altså et band, som der har specialiseret sig i at spille de gode gamle numre fra Queen, og har gjort det rigtig godt. De har faktisk spillet her på Nykøbing Festuge for en del år siden også, og der var tåret også sorte mennesker. Ja. Men det var torsdag aften, så kommer vi til fredagens program. Fredagen, der starter vi cirka kl. 15 med nogen, der hedder Local Heroes, at nogen op fra Nordfalster, som spiller noget rock. De spiller kl. Cirka 15, regner med, at det kommer i gang. Og så kl. 17.30, der kommer der Lune Carlsen. Og kl. 21, der går de berømte lokale burgermeisters, de går på scenen kl. 21. Så det vil sige, at fredagen, der starter det faktisk allerede om eftermiddagen med musik og underholdning? Ja, det gør det. Og så finaleaftenen, lørdag. Hvad kommer der til at ske der? Der kommer det, nogen elsker, nogen hader dem, ikke? Det kommer Candice, som har spillet faktisk næsten til hver en festuge i 25 år. Det synes vi også, at dem, som er fans af Candice, de skal også have lov til at se dem i år. Så de spiller fra 20 til 23, spiller faktisk 3 timer. Og det skal ikke være nogen hemmelighed, at den her festival, det har været sådan lige på vippen, I har udtalt på et tidspunkt, at I ikke vidste, om I ville holde den, og det var omkring økonomien og så videre. Og der er jo sikkert også et kæmpe arbejde bag at få arrangeret sådan noget med tilladelser og så videre. Kan du fortælle lidt mere om det? Nej, men altså igen, jeg synes, at det rygsted, vi får fra kommunen med, at de bakker så meget om, at vi får de 250.000, som giver et godt grundlag for at gå i gang, det har faktisk været kimen til, at vi vil gerne tage et år til. Men så kan du ikke allerede nu sige noget om der bliver noget til næste år så?
Nej, nu må vi lige se, hvordan det hele forløber i år, at, at vejrguden er med os. Det er i hvert fald vigtigt. Og nu kalder I den jo så ikke bare NFH-festival, men NFH-guldfestival, og det er jo sikkert fordi, at vi vandt guld i år her i Nykøbing. Og for at komme lidt ind på det sportslige omkring håndbold også, hvordan ser det ud? Er pigerne ved at være klar til sæsonen, den starter her efter sommer? Ja, de starter på mandag, starter de med det nye hold. De starter en træning på mandag. Og nu glemte jeg faktisk at sige, for de bliver faktisk præsenteret her på fredag, cirka kl. 20:30-21, det er lagt helt fast nu, men det hele nye hold bliver præsenteret på scenen. Så må vi se, hvor langt vi når næste år. Ja. Så det vil sige, altså fredagen i festugen eller i NFH-festivalen, der kommer de på scenen og bliver præsenteret. Ja, og der har været store udskiftninger, der er mange nye, så det bliver spændende at se, hvad det er for nogle ansigter, man kan møde i de kommende kampe. Og så skal der heller ikke være nogen hemmeligheder, der har været en masse snak omkring det med halvkapacitet, og uden at komme i detaljer omkring det med, at der er problemer med tilskuere ved de store kampe, så bliver der nogle udfordringer nu, når NFH skal spille Champions League. Hvor skal de spilles hen? Ved man det endnu? Ja, vi ved, at vi skal spille i Næstved, som er godkendt til at spille. Jeg tror, der er tre haller på hele Sjælland, der er godkendt til Champions League, og der kan vi så spille i Næstved. Desværre kan vi ikke spille i Nykøbing, den er helt uegnet til at spille Champions League, fuldstændig. Så det er trods alt Næstved, som er forholdsvis tæt på, kan man sige, og det var også den, der har reddet os ved EHF-kampen den ene gang, og ved guldfinalen selvfølgelig også her, der pigerne vandt. Hvad kan du selv sådan sige lidt omkring de her halvplaner, fordi der er jo ikke opbakning i byrådet til at spytte mange millioner i at bygge en ny hal? Nej, det er rigtigt. Jeg kunne læse i avisen, at der ikke var opbakning hverken til stadion eller til at gøre noget ved faciliteterne. Og det indtil nu, der må vi tage det til efterretning og gå tilbage i bestyrelsen og tænke på, hvad vi kan gøre noget ved det. Og I har ikke selv mulighed for at kan stable penge på benene eller låne eller noget til at kan bygge noget halvfaciliteter? Nej, det kan vi desværre ikke. Men lad os lige runde af, for det er altså festen her, vi snakker om. NFH Guldfestival, som altså starter, hvis vi lige får datoren helt præcis på plads. Hvornår er det så, det starter? Ja, vi starter den onsdag den 26. og så slutter vi af lørdag den 29. Og det glæder vi os alle sammen til, og du skal have mange tak. Tak for det. TVM bakker selvfølgelig op under NFH-festen på torvet i Nykøbing, og vi er med alle dage, og i de kommende uger kan du se nogle spændende reportager fra festdagene.